Lol. Hvad? Nej, så har du et våben nu. Fuck, hvor ulækkert. Jeg har sgu da ikke noget våben. Jeg står og puncher. Ja, det kan jeg se med den kniv der. Lol. Nå, nu er den pludselig væk. Jeg har slet ikke haft nogen kniv. Jo. Beat it, bitch. Ej, for helvede, Tobias. Oh my god. Fuck. Ja, det plejer da bare lige næsten aldrig. Jeg overlever ikke det her mere, mand. Det sjove er, at han ikke vågner, han sidder og snakker. Og jeg har også har han overhovedet headset og sådan noget. Fuck, hvor er det grineren. Fuck, hvor er det. Og så når han vågner op i morgen, så kan han bare se, at Rasmus han har optaget det. Ej, Christian. Nej, jeg dør. Det er jo helt vanvittigt her. Og det lyder sjovt. Eller i starten, der sagde jeg bare, ja. Og så, jeg kunne godt høre sådan, at han Sipsen, snakker du tit med Tobias? Nej. Okay, har du prøvet det der, hvor en smæk, den bare begynder at larme totalt? Nej. Så kan jeg prøve lidt igen. Er du stadig i Vilde, Mathias? Hvad? Er du stadig ude i Vilderne? Nej. Nej. Jeg har jo ingen penge. Nej, derfor kan du stadig godt være det. Jamen, jeg waster alle mine penge på det lort. Nå, når du har ikke items med. Hvorfor looter du ikke bare? Det har jeg prøvet, tro mig. Det kan jeg ikke være. Nej, ikke mere. Det gjorde det kun i PvP Worlds dengang. Så, hvorfor? Der kunne jeg sgu godt få noget med. Jeg stod og så på en gang, han fik de change buddy i loot. Nej.
Ham der med det der fucking Corarashi der, han er her igen. Har du egentlig den? Ja. Jeg har ikke jeg har ikke skillsene til den. Nå. Jeg har ikke construction og smithing. Jeg kan sige, questen den er også fucking nederen. Quit it. Oh my god! Hvad er der? Ja, men der var bare sådan en fuckhoved, der blev ved med at hit 500 med sin skide Cossack Mount. Jeg er færdig med det lort. Og nu gider du heller ikke mere. Ja, nu gør jeg. Gider ikke det der. Der er sgu da ingenting at lave der, ikke? Har han der ting ingen mega, eller hvad? Tobias! Øj, shit. Så jeg lige kommet ind på lobby, ikke? Og så kommer jeg til random event. Super. Ting. Nå. Ja. Vi fik da lige mistet en del af Dragon Dagger til Rune Crossbows og sådan lidt på det. Jeg vil sige noget. Okay, hvor meget? Ser hun egentlig godt ud? Jeg ved bare, det er en pige, og så tænker jeg, det kunne være, der var noget der. Hallo, jeg kom til sådan en militær random event. Ja, hvad så? Så skal du bare lave de der åndssvage øvelser. Ja. Jeg kommer hele tiden til at gå på den forkerte. Ned og lave armbånd, din lille slapsvans. Du driller ham bare. Han fattede det ikke. Sibo. Det kunne være, man lige skulle klare sådan en loose throw. Sådan, hvad er den på? Sidst jeg havde en clue skold, der clearede jeg den, for jeg fik 3 clue skolds ud af den. Det er nok lige noget, der er sur røver. 3 clue scrolls. Ja. Ud af hvad? Save up for custom, hvad fanden er det? Jeg tager bare XP dag. Ja, Chewie. Ja, det ved jeg godt. Hvor gammel er hun af? 20 eller sådan noget? Ah, 18.
Velkommen til level 41 i Dungeon. Jeg gider ikke stunts. Nej, jeg tager... Det er mange gåde, hvordan folk de kommer til 80. Jeg gider simpelthen ikke. Jeg tager XP-lamper på den. Det gør men det giver jo bare ikke tokens. Og på den måde så er det jo ligegyldigt. Overvej lidt at tage min XP-lamper på Construction. To. Har hun glemt koden til den anden. Hvem er hende der, Camilla? Tobias, siger du ikke lige hej? Lykken, han ligger sgu da også over, mand. Ej, Sip, nu må du ikke mobbe ham. Ja, men det er jo fucking hilarious. Jamen, han er jo nogle gange på... Han giver fandme ikke. Og det fede er, at det kom jo ud af ingenting. Han havde sådan været stille i en lille periode, hvor... Han døde ude i Wilderness. Så var han fandme lidt stille. Ja, han bare faldet i søvn eller hvad? Nej, I kunne ikke høre det i starten. Men hallo, han har fandme også jublet så meget over Ida og vand, da jeg tror, han har brugt for meget energi på det. Ja, det er sgu nok det. Og så kommer han, og så dør han 2 gange. Han dør 2 gange med full rune og alt muligt. Jeg tror, han døde anden gang med courage og sådan noget. Og så lige pludselig var han fandme stille i lidt tid. Lige pludselig. Ved du, han har ikke noget broks over det. Han vandt ved Victor ved at bette, og han har ikke engang tabt det endnu, så han skal... Nej, han tabte jo 2 gange full rune, og så... Men det var ingenting. Men han var godt nok træt af livet, da han havde tabt dem. Ja, han går sgu bare nu igen, han gør. Ja, jeg tror det. Nej.